Peter, fortæl om, hvad det er, du laver. Spiser. Nå, men så hvor du hen og sådan noget? Jeg er i homoland, skulle jeg sige. Det er for at det bliver Castro. Ja. The Castro area. Castro area. Det der er alle de homoseksuelle i. Fortæl. Det er simpelthen bøssernes højborg. De her, hvor jeg ser alle regnbueflaner. En bil. Så det er jo spændende, den har vi så om 3 dage. Men det er gas, ikke? Det er ikke diesel. Nej, lige hvis den begynder at hoppe mærkeligt, så ved I, at I skal bare have den højere grad næste gang.